Hold da op i springen. Det er sgu sjældent, man ser så høje spring. Kom du her, min ven. Kom du her, rolig. Rolig, den er så også i god stand. Det er jo den. Vinden har lagt sig. Og strømmen er væk. Wow. Det er jo den pæn. Pæn arme. Det er virkelig en springfyr. Whoa!